kommer det til at være storbror, en god håndværker til sit job? Det er der ingen tvivl om. Han er i godsøj en stadig lærling, men må gerne kalde ham Svend nu. Men absolut. Og det, den har jo så den uddannelse, den har så den bagside, at der kender man ikke lærlingeforløbets, eller man kender ikke længden på forløbet. Nej, der er ikke ligesom sådan en afsluttende eksamen. Der er ikke en normeret tid. Nej.